Välkomna allesammans hit till bussen. Välkommen till Gran Canaria. Also wir beide sind ja ungefähr gleich lange schon hier auf der Insel. Und es war nicht Liebe auf den ersten Blick. Auf den zweiten Blick. Dritter Blick. Vierter Blick. Nu er jeg i Danmark, og jeg fryser hjemme, og jeg er ved at dø. Og det var godt og kedeligt og trist, at jeg får vinterdepression, hvis der er overskyet her. For fanden. Mon objectif, ma vision, c'était Espagne, pour arriver en Europe seulement. J'ai appelé ma mère, j'ai dit « Maman, je voulais venir ici », elle n'a pas accepté. Så mina barn existerar inte i Sverige och de existerar inte i Spanien. De är statslösa. Чтобы это все было прям, я вот хочу как бы счастье хочу, ну все, одно счастье, все.